Hej, jeg hedder Frida, og jeg er løbecoach i MNP Training Club, og i dag så tager jeg altså med ud at løbe, og dagens tur står på intervaller. Så jeg vil altså hoppe i løbeskoene. Er du klar til at komme ud og løbe? Hej. Ja, jeg kan komme med et til. Ja. Hej, hej. Hej. God løb, ikke? Ja. God tur. Lige meget. Hej. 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 God dag. Faktisk igen. Ja, det bliver skide godt. Jeg tror, vi er det i dag. Hej, hej. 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 Det vi skal nu 2 og 2. Ja, tænker jeg, at nogen lige finder en marker. Lad nu være med at løbe løb. Hvis man er i tvivl, så er det sådan, at Frida løber hjem efter 5 runder. Så kan man løbe sammen hjem med Frida. Frida venter lige, og så dem, der vil løbe 5 runder, løber sammen med Frida. Okay, hvor hurtigt. Jeg kan ikke. Go! Hej, hej. Det er altså nu, hvor det begynder at være rigtig hårdt. Intervaller. Tempo. 4. Nej. Jeg kan ikke engang holde kameraet. Så løber! Det er godt løbet, det der. Pas på op i de trapper der. Kommer kongen. Det var altså dagens intervaller fra mig af. Her kommer de sejle løbere, som skal ud på en runde mere. Men altså, jeg har altså nået de 5 runder. Og sejr fortsætter til, han har nået 10 runder. Vi giver lige en ting. Woo! Woo! Godt løbet! Godt arbejde! Sejt! Hvordan var det? Det var rigtig hårdt, som det skal være. Det skal sgu være hårdt, du. Ikke? Okay. Ja, flot! Godt, boys! Giv den gas! Det Det er er flot, det t-shirten, der der. gør de sidste 10%. Det er rigtig, rigtig flot, det der, ikke? Så kommer han fandme. Og vi vinder, vi vinder, vi vinder. Stærk, mate. Og kadencen er god, kadencen er god. Med kameraet på. Fed løbesko, fed løbesko. Ja, det var skide fedt. Ja. Godt arbejde. Så bliver vi altså færdige med dagens intervaller, og det var ikke sjovt, men vi kommer selvfølgelig igen næste tirsdag, så tak for i dag. Hej. Det hedder nemlig hårdt.